Nå børn, nu skal vi til at starte. Hvis I lige kommer herover. Vi skal ud på en lille rejse i dag. Håber I vil lege med. Til at starte med skal vi bruge en gammel gal videnskabsmand. Hvem vil være det? Det er fedt at høre, Markus. Hvordan kan en gammel gal videnskabsmand se ud? Nå, men nu starter historien. Den gale, gamle videnskabsmand er slet ikke så farlig. Han var interesseret i dyr og fortidshistorie. Derfor tog han i dag med sine venner, det kunne være jer, med på eventyr. Den gamle gale videnskabsmand har længe arbejdet på en tidsmaskine. I skal hjælpe ham med at bygge den færdig. Det var flot. Vi går alle ind i tidsmaskinen og rejser tilbage til den gang, hvor der fandtes dinosaurer og andre mærkværdige væsener. I er nu ankommet. I opdager meget hurtigt, at I skal bruge nogle helikoptere. Hvordan kunne sådan en helikopter se ud? Ja, det er en god idé, Signe. Tag alle sådan en. Og pas på de høje træer, børn. Flyv højere op. I ser nu en flok kæmpe øgler. I er nødt til at flyve lavere, børn. Pludselig ser I en jungle og finder et sted at lande. I junglen ser I mange dyr. Først ser I en T-Rex. Kan I lave sådan en? Hvordan ser sådan en ud? T-Rex har korte arme og brøler. Kan I gøre det? I går nu dybere ind i junglen. Her ser I en langhals. Kan I finde ud af at lave den? Flot. Den er stor, så den tramper. I går dybere ind og spiser af træerne. I går videre og ser en kæmpe sø. I ser igen de flyvende øgler. Prøv at lave sådan en. Husk, at de basker med vingerne. I hopper nu i vandet og bader. I vandet er der krokodiller. Nej, hov, I skal da helt ned på jorden. Krokodillerne er sultne og spiser børn. Skynd dig væk, gamle gale videnskabsmand, inden du også bliver spist. Kæft,